Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Crash Bandicoot 3 Warped. Som altid må I gerne efter at like en kommentar og dele serien med jeres venner. Og svare på dagens spørgsmål, som er: kan du lide at flyve? Jeg kan rigtig godt lide at flyve selv. Som regel. Altså, det kommer faktisk lidt an på, om der er meget plads og så videre. Jeg fandt ud af, at der faktisk var en bane, jeg har sprunget over. Og det var den her, den 12. i sidste afsnit. Jeg har sovet, siden jeg spillede sidst. Selvom jeg vist nok har den samme t-shirt på. Det var en upser. Det sker nogle gange. Well, you've crashed a few parties before, but I never expected you to make it this far. If you don't turn back... I will put the thousand years of suffering on you and the entire universe! Okay, fred på jord. Nå. Vandbane. Ja, jeg synes, jeg kan huske, at de her de faktisk bliver rigtig, rigtig svære, de her baner. Nu må vi se, hvad sker her. Og vi starter simpelthen med en... Der er ikke noget gemt heroppe, vel? Jeg bliver altid sådan lidt... Når man får sådan en her så tidlig i banen, så tænker man lidt... Nah, er der noget snask her? Er der noget gemt? Wow! Jeg kan vide, om man skal sådan passe på med at skyde for hurtigt. Åh, der er nitroer. Som vi selvfølgelig kan ødelægge, fordi vi har den her nu. Har vi nogle vilde ting her, der sker i den her bane? Eller er det bare chill? Indtil videre er det roligt nok, hva'? Hey, no! Nå, hvad sker der her? Hvorfor må jeg ikke styre noget? Okay, det var bizart. Ved du hvad, jeg tror faktisk, min controller måske lige var offline der. Det virkede sådan lidt mærkeligt. Jeg må slet ikke bevæge den. Jeg troede lige, der var strøm eller sådan noget i vandet. Men så er der bare controlleren, der måske lige... bugget lidt ud. Det kan også være, at jeg skal prøve at spille med min anden controller. Det her, det er den, jeg spiller med nu. Det er den der Anniversary controller. Det er den er egentlig sådan første generation af de der PlayStation 4 controller. Au. Ej, så skal jeg starte forfra. Hvad laver jeg? Nå, men den er første version af dem. Og der er faktisk kommet nogle nye senere, som er lidt anderledes. Men de har vist også bedre forbindelse, tror jeg nok, det er. Jeg er ikke helt sikker. Okay. Det var ikke så godt. Så kan jeg ikke ødelægge vandet. Hvordan er det, jeg spiller? Jeg spiller sådan en sindssyg ringe. Hvad laver jeg? Nu kan jeg ikke ødelægge det der, vel? Nej, jeg kan ikke. Okay, så kan jeg ikke få alle sammen. Ej, det er mærkeligt, jeg spiller sådan her. Vi skal lige ind igen. Sådan er det, når man sover og kommer tilbage til et spil. Så har man bare ikke styr på noget som helst. Vi skal nok få styr på det nu. Hold du der væk fra mig. Der har jeg aldrig. Please. Kan man egentlig dræbe den der hej? Jo, det kan man godt. Hvad skal ramme den bagfra? Og checkpoint. Og en uga. Ah, den kan jeg huske. Ej, de er så irriterende. Det er virkelig sådan noget one-hit-agtig kill. De der hjulstrømme der. De er virkelig ikke i orden. Okay, men man kan også sige, at det her det er jo... Oh my god. Det var jo egentlig kun den anden bane i den her verden, så det kan være, at det går. Det kan være, det går. Det sjove er, at den boss, som er i slutningen af den her verden, den har jeg allerede gennemført faktisk i den her trilogi. Da jeg lige testede spillet for noget tid siden. Se, der mistede jeg Umdegar. Okay. Jeg ved, at man kan ikke rotere sådan, at man kan smide den her krystal væk, vel? Så man bare bliver nødt til at tage livet af sig selv. Det var tæt på, det der. Det virker ikke, som om de er så farlige, men tro mig, de er sindssygt farlige, dem der. Så sådan noget, man skal ramme en knap, og så skal man svømme derned for... Wow, okay. Dræbte jeg den? Og kunne man det? Det vidste jeg faktisk ikke, man kunne. Okay. Vi tager lidt roligt her, drenge og piger. Godt crash. Okay, fisk fyr. Du bliver deroppe. Ja, tak. Nej! Det var lige ved at gå galt, det der. Sådan. Lad os få dem alle sammen væk. Nej. Kom nu, svøm lidt højere op. Ja, tak. Okay, vi skal lige springe den her over. Vi kan ikke sådan skynde os forbi noget med den her, vel? Hvor er det latterligt ringe, at jeg bare kører ind i den. Jeg synes, jeg trykkede på min returknap. Det her, det er så det sværeste sted i hele banen.
Det her, det kan jeg huske, jeg har siddet fast i før. Jeg tror seriøst, at vi klarede det på grund af det der. Okay, jeg har seriøst siddet fast der helt vildt meget. Nu skal jeg lige prøve begge ørebøffer i her. Okay, det klarede vi rigtig godt, drenge og piger. Overraskende godt. Så er det bossbanen. Okay, Deep Trouble. Og det er faktisk ham der, deres tidsmand. Eller tidsmand. Det er deres tidsboss, gud. Det er ham, der fikser alt det her. Too stupid to understand what you're getting yourselves into. This time you've done it. Okay, mister. Nu skal vi se, om vi kan få ham på første forsøg. Now you're on my time, you little skunk. Now you're on my time. Okay. Ja, det er sådan der. Skal vi jump over det her? Over det her? Yes. Og så skal vi på en eller anden måde, vi skal sådan komme over til ham. Og så skifter kampscenen. Nu kommer han over på den anden side. Og så skal vi gøre det samme, så skal vi overleve. Væk med dig. Wow. Nå, den kom op i luften. Ah. Og hvad gør du nu? Okay. Igen ret fed grafik herinde. Nej! Nej! Det gjorde jeg ikke! Ej! Okay. Ham kan jeg godt dræbe. Ej, hvor fesen! Det var... Det kunne jeg... What? Okay. Jeg synes, han er nem... Det er okay nemt at se, hvad han gør. Det kan være, at vi bare skal hoppe sådan her, i stedet for at lave det lange jump. Jump. Det lange jump! Det er godt, jeg kalder det danglish. Okay, mester. Nej. Den flyver op i luften. Okay. Okay, og så hopper jeg for langsomt. Okay. Og det sjove var, at jeg hoppede med vilje for langsomt, fordi jeg tænkte, at den var længere væk, men man skal åbenbart bare hoppe. Vi tager ham nu. Yes, væk med dig. Hvad så, Crash? Det kan vi godt gøre bedre, ikke også? Jo. Væk med os. Ja, tak. Ah, okay. Okay. Okay, sidste gang. Wow. Okay, det var lige ved at gå helt... Ej, så gik det helt galt. Nej, jeg var nederen. Ej, come on, Jørgen Bjørgen. Så svær han slet ikke ham her. Jeg tror, jeg seriøst, jeg one-shottede ham, da jeg spillede alene. Og ikke optog. Sådan, væk med dig. Entropy. Haha. Den der, den skal man sådan snyde, kan jeg se. Den der flyver højt, den skal man bevæge sig sådan, den ikke rammer en. Wow, sådan. Ah. Okay, next. Nej. Hvorfor er det ved tredje? Det er, som om jeg bare ikke kan finde ud af det. What? Kom så, Jürgen. Vi har ham nu. Sådan. Afsted med dig. Jeg gider ikke se på dig. Det var syg, hvis man kunne nå det der, faktisk. Se. Man skal bare ikke hoppe ved den, lilla. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har prøvet at hoppe før. Jeg ved godt, at jeg ikke skal gøre det. Hvad sker der for det her sindssyge mønster? Åh, vi nåede det. Det var godt nok lige før, og jeg ikke nåede det. Okay.
Okay. Take yourself together. Okay, er det nu? Okay, det var lige før. Det der, det var nemmere end den før. Vi klarede det. Woo! Okay, så har vi en ny opgradering. Så får vi lov til at spinde længere tid, og vi kan svæve også. Det er super nice. Lad os komme væk herfra. Nå, hvad siger Cortex og noget, og de der andre gutter noget til os nu? Insignificant morons! By defeating Entropy, you have placed us all in grave danger! Crash, Coco, you must realize that this time twister machine is very delicate. Without Dr. Entropy's constant care and control, who knows what it will do? Woo! Okay. Så har vi klaret den her verden. Smutter vi videre til næste. Der er den der verden, og så den her verden tilbage. Så er der to verdener tilbage. Der er faktisk en alle mulige ekstra baner, hvis man får alle diamanterne også. Men har vi... Ved du hvad? Den her, den er lidt sjov, den her bane, fordi... Jeg tjekkede online, hvis man skal have uendeligt liv og sådan noget, så skal man gøre noget. I tror jeg faktisk den her verden. Nu skal jeg lige se, om man kan. Så for det første, så er der liv her bag ved en. Det er nemlig lidt sværere i det her spil at få, du nok 99 liv. Og der er et trophy for at få det. Og det, de anbefalede, man gjorde, det var, at man tager herhen. Og så skal man gøre sådan her. Og det kan jeg ikke finde ud af. Nå nej, vi kan dobbelthoppe. Det er derfor, jeg missede det der. Ved du hvad, vi prøver lige igen her. Okay, lad os lige prøve det igen. Ja, okay, det er derfor. Så. Okay, jeg er ikke særlig god til det hop der, det kan jeg da godt se. Nå, okay. Nå, men det er fordi, nede for enden af den gang, der er der sådan 5 liv. Og det man så skal, det er, at man skal selvfølgelig komme derhen, få de liv. Så skal man gå ud af banen. Og så skal man faktisk kvitte, man skal loade sin quick save. Fordi det er sådan, at ens quicksave, det gør sådan, at den resetter livene i banen. Og det vil så sige, at man hele tiden kan gå ind og få de her 6 liv, fordi der er også det her i starten. Okay. Jeg tror faktisk, kan man ikke bare gå i? Jeg synes, det er noget med, at man bare kan gå imellem den der. Wow, jeg troede lige, det var en Aku-Aku, den der nedenunder. Det havde været lidt kritisk, hvis jeg havde hoppet ind i den. Sted. Okay, masser af flammefyr. Sådan. Se, man kan svæve i luften af, men af en eller anden grund, så var jeg ikke så god til det lige før. Jeg ved ikke hvorfor. Checkpoint. I like you. Se, jeg tror altså ikke, man bliver ramt, hvis man ikke står direkte på dem. Jeg kan ikke lide, at ham der... Hold dig væk fra mig. Okay. Wow. Slap nu af. Okay. Og her skal I virkelig huske det der. Sådan kan vi også gøre det. Ja, jeg tror lige, vi får ødelagt de der nitrokasser først her. Er det ikke det, vi gør? Jo, tak. Og vi skal heller ikke have den her el. Okay, han gør det sådan rimelig langsomt dog. Det er nice nok. Det er fedt, han har intet forsvar, når man sådan kommer op til ham. Hey, hvad så fyr? Det der, du gør med de der sten der, for ligesom at stoppe mig fra at komme hen til Cortex, ikke også? Det kan du godt lige droppe. Okay. Ups, yeah, tak. Okay, her der vil vi gerne have ekstra liv, faktisk. Det fik vi også. Nice. Her skal man åbenbart skynde sig for fat i den der. Vi kan seriøst bare gå igennem, ikke også? Jo. Nej, nej, nej! Okay, det får vi simpelthen... Okay. Ej, hvor grineren. Det får man så en achievement eller en trophy for. Fedt. Grineren. Okay, så gør vi lige det her igen. Eller det vil sige, vi tager dem her. Når vi ikke kan få et ekstra liv, så hopper vi her begrænset tid. Det kan være, at jeg bare skal smutte forbi ham.
tror jeg, vi gør. Paps. Okay. Det skal vi vist også lige lade ham gøre. Oh, han går det to steder. Det er rigtigt. Det kunne have gået meget galt, det der. Okay, hvorfor får vi sådan en aku-aku? Er det fordi, der kommer pile til siden herinde? Det har jeg en mistanke om. Slap nu af. Slap nu. Okay, der er en ildfyr. Okay. Så længe man dobbelthopper alt det der, så skal det nok gå. Vi tager lige bonus her. Vi har brug for ekstra liv. Særligt fordi det er sådan semisvært at få dem, som jeg sagde tidligere. Men det er den her bane, som de anbefaler, at man laver det der ekstra livstrik, hvis man gerne vil have, achievementen for det. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg gjorde, det ved jeg godt. Jeg troede, der var et ekstra liv. Det var der måske slet ikke. Det gør, at jeg skulle have dobbelthoppet der, faktisk. Okay, kan du lige... Okay, der var sikkert et liv dernede. Ej, jeg tror, der er alt muligt snask her, som jeg ikke får nu. Okay, jeg tror, vi får dem alle sammen nu. Gå lige, smadrer du der lige? Ja, tak. Sådan. Så fik vi alle kasserne der. Men tog vi dem i starten? Jeg ved ikke, jeg kan faktisk ikke huske, om vi mangler nogen. Det kan faktisk godt være, vi gør det. Det er super forvirrende. Jeg tror, jeg har de her ørebøffer omvendt på. Så det vil sige, at al lyden, der skal forestille at være for højre, den er for venstre og sådan noget. Jeg ved ikke, om man kender det. Det er sygt mærkeligt, når det sker. Det var lige før, det ikke var en god ting, det der. Det er de der dumme aber. Sådan. Okay, jeg skal ikke lege med det der. Det kan jeg godt love for. Do not... Play with the TNT, man. Hvad sker der hernede? Det er seriøst. Stop det der. Godt så. Dumme haver. Jeg manglede... jeg fik den! What? Nå! Okay, det så jeg slet ikke for mig der. Okay, jeg fik dem alle sammen. Fedt. Nice. Okay, der er... jeg tror, at den anden af de her diamanter, af den her type, den er der til venstre, fordi det er simpelthen en hemmelig vej. Jeg ved ikke lige, jeg er ikke så god til at lave det der jump der endnu. Fedt. Hvad er den anden bane? Det er den første af dem her. Den tager vi altså først i næste afsnit. Der er masser af sjove baner her. Future Frenzy. Vi tager lige Coco her i den her bane, og så det sidste bane i det her afsnit. Future Frenzy. Der er vist noget med, at der er noget DLC. Jeg tror, jeg har downloadet det automatisk, hvor der er en speciel version af de her fremtidsbaner. Og den skulle være sådan latterlig svær. Okay, kom så. Vi skal lige huske at smadre den der. Hvorfor er der så meget TNT over det hele? Det er bare ikke i orden. Wow, jeg havde lige glemt, den har bevæget sig. Okay. Har vi noget checkpoint her snart? Den der, jeg er ret sikker på, man kan smadre den, når den gør det der. Det kan vi også. Kom så, Coco. Ja, tak. Okay. Det går okay her. Jeg mener, den sidste af de her baner er rimelig vilde. Man får en psykopat fed opgradering. Hvis nok ikke i slutningen af den her verden, men næste verden, som så er den sidste. Men den er stadig ikke. Den er virkelig, virkelig sej. Jeg kan godt huske dem her. De er nogle douches. Hej. Nå, det kan man ikke. Okay. Nederen. Det går ret godt. Altså, seriøst. Nu ved jeg ikke, om det... Om det er bare fordi, det er 3'eren, men det virker altså som om, at det er nemmere end 2'eren. 2'eren var også ondskabsfuld. Nej. Okay.
Det var faktisk lige ved at gå helt galt. Jeg ved ikke, om I lagde mærke til det. Wow, nu går solen amok udenfor. Nej, det er en af de dage, hvor jeg er blevet nødt til at sætte kameraet til at autostyre lyset. No, fail. Jeg bliver så ked af det, når min optagelse bliver semi-ødelagt på grund af solen. Det havde jeg slet ikke set. Kunne du lade være med at være i vejen hele tiden? Sådan. Hvis det kan være, at han dør af den der. Ja, tak. Okay. Vi er ikke døde endnu. Okay. Der er nok nogle kasser her, som er lidt svære at få fat i, eller hvad? Det gik fint. Nej! Okay, de vender sig om. Har det. Okay, hvad sker der her? Der skal vi bare skynde os videre her. Wow, så er der sådan en rumfyr her. Jeg kan så ikke finde ud af... Nej, okay. Om vi skulle gå forbi ham. Det var vist nemmest at gøre det, jeg gjorde der faktisk. What? Okay, det får... What? Hvad skete der? Må man slet ikke røre dem? Okay, jeg har ingen anelse om, hvor jeg døde. Jeg troede sagtens, jeg må røre den. Jeg troede faktisk, at den ville dø af det, hvis jeg rørte den der. Men det gjorde den åbenbart ikke. Nice. Okay. Det var en fesen måde at dø på. Okay. Nej! Så... What? Okay, jeg så den slet ikke bevæge sig, så lige pludselig så vendte den sig om. Det er ikke i orden. Okay, nu er vi døde to gange på. To nederen måder. Det er bare ikke i orden. Okay, jeg trykker på den. Jeg tror, den overgår i stykker. Ja. Okay, så den bevæger sig. Har det. Det er også virkelig lang tid, den bruger på at vende sig om, den der. Se, der må jeg da godt ødelægge den. Det var som om, jeg brændte før. Jeg ved, om det var en fejl. Det er forhåbentlig ikke en fejl. Okay. Kom så. Okay, afsted med os. Woohoo! Okay, jeg skulle måske lade være med at ramme den her. Okay, nu gik det meget godt, og der var checkpointet selvfølgelig lige efter. Lækkert ellers. Ej! Ej, jeg ved ikke, hvorfor jeg trykkede. Jeg kom til at trykke på slide-knappen. Fordi jeg troede, jeg ville slide i luften af en eller anden grund. Ej, hvor er det dårligt spillet. Sådan. Det var virkelig en idiot måde at dø på. Rip, Jørgen. Sådan, rundt om her. Hvad er det? Har det. Okay, det er det, de gør. Kan vi ramme den overhovedet? Hvad sker der her? Sådan. Sådan. Okay, jeg har heller ikke... Hvorfor var det overhovedet, jeg tog chancen? Nogle gange så tager jeg en chance, som jeg slet ikke har behov for. Nu tager vi det lige stille og roligt igen. Sådan. Kom så, Coco. Det er mig, der laver dumme ting her. Okay, vi skal lige gøre det der ordentligt. Sådan. Okay. Sådan. Hop nu ordentligt. Så... Okay. Okay, vi fik ikke alle sammen. Hvor i alverden var resten? Der må have været en hemmelig vej et sted. Category 5. Hvad var det et trofæ for? Okay, det skal jeg lige tjekke. Vi kan lige gå ud og tjekke trophiesene. Og så skal jeg lige have fikset kameraet til næste afsnit. Det kan jeg da godt se. Kan I godt lide det lyse, overbelyste billede? Det er super lækkert. Lad os lige hoppe ind her, trophies. Crash Bandicoot 3 Warped. Skal vi lige tjekke her. Hvad var det, jeg fik? Hurricane Spin. Og det er en gold?
Og kun 6% af spillere, der har gjort det. Jeg aner ikke, hvad det var, jeg gjorde. Nå, tusind tak, fordi I har set med. Jeg skal lige fikse det her sindssygt overbelyste billede. Vi ses i næste afsnit. Hej alle sammen.